Det er tredje gang i dag. Jeg holder det ikke ud. Har du nok mere positiv i dyren? Mund til motormetoden, hva'? Jamen, det er jo fordi, at jeg er tredje gang, så nu er det også helt dyrt. Ved du hvad, du? Jeg kigger hende lige efter i krogene nu. Så er jeg op med hende. Så forstår jeg da, at bæren er så ramt, mand. Der er ingen kværn i. Er der ingen kværn? Er der ingen motor i, mand? Den var for billig. Jeg købte den jo dengang, at de havde skoleviser, der var de jo billige. Motoren ligger bag, men det er en røvskåber, mand. Nå. Vi skal alligevel lige hen på værkstedet. Hvad med at få nogle skørter på hende? Skørter? Jeg får den kufferter lidt, så du ikke får det lort op i undervognen der. Det var den får du lige her, nu skal du se her. Nå, det er jo en sport, den her. Nej. Ja, der så ligger der en fodbold i bagruden, kan jeg se. Nu vi se en gang. Nå, elastikken, den ligger dobbelt turbo, du, mand. Skal der ikke også lige have en læderstue i? Jeg har lige købt møbler. Ja, det har du da i allerhøjeste grad, dog. Så tænker jeg på nogle andre sutter, hvordan kan det få? Sutter? Ja, dem får du lige 4 af der på de der fine enjerfølger der. Og så løft røven lidt, hvordan kan det også? Løftet røven? Ja, bare lige sådan 2 stive bag i der. Det ser jo også i går, mand. Nå, det får du også i, du. Ved du hvad, jeg fik en idé, der gik rundt om det. Hvis vi lige rykker toppen af og sætter en filthat på, det vil være alle tider. Nej, ikke toppen. Nå, det ordner vi lige. Ved du hvad, bare sæt dig ind, og så smider vi lige op på fejebladet. Fejebladet? Hey du! Ved du hvordan man fordobler brugvognsværdien på en Skoda? Nej, den der kan jeg ikke lige huske. Man fylder den bare helt op med benzin. Nå, nu kan jeg godt huske den, ja.